han er jo ekstremt hårdt arbejdende, et venligt menneske og et ærligt menneske. Ja, han var 9-11 år, ja. Han var i stallen, og så havde han fået fat i den her mærkespray, han brugte den år til at skulle mærke gris, og der lavede han stort set på alle skydøren. Og det var, de var hårdt træt, de var ikke behandlet, de dør, de. Så de suste lige ind i træet, de, og det kunne ikke fjernes igen. Det stod der den dag i dag. Og det stod den dag i dag, ja. Det var godt, bare. Og vi tænkte, kaffe, naboen kommer og henter små gris hver uge, der var hård vildsomand. Hvad siger han til det? Ja, det gør vi virkelig. Ja, ja. Altså, man ved altid, hvad Søren mener, og han udtrykker sig klart. Og samtidig med, at han gør det, så er han også lyttende og en rigtig god samarbejdspartner. Han viste bare en helt anden gejst for at være lærer og en gejst i sine elever, så han motiverede sine elever på en helt anden måde. Så han har været med til at præge mig sådan, som et holdningsmenneske, sådan at sætte tanker i gang hos mig selv. Der var der blandt andet den periode, hvor der var mange julefrokoster. Det er jo typisk i december måned. Og der tror jeg, vi talte sammen, at der nåede vi 16 julefrokoster på en enkelt december. Og den, der kan regne, kan også hurtigt regne ud, at det var altså op til flere om dagen nogle gange, fordi der var jo kun weekenderne til rådighed. Han har altid været den, der har været, hvad skal man sige, nede på jorden og talt til folk og ikke sådan ligesom været højt ravet over alle andre. Det tror jeg måske godt kan bringe ham vidt. Fornuft. Han er en god jyde rundt af en landmandsslægt, så fornuft. Man får også en person, som har et stærkt temperament, som har en stærk vilje, som sådan er godt gammeldags flittig. Han arbejder altid. Der er nogen, der siger, at du ender som statsminister, men det vil da nu lige sætte et spørgsmålstegn ved, om det også kan gå så vidt. Men nu får du se. Du har i hvert fald talenter, det er helt sikkert.